faktisk. Jeg vil gerne... Jan, vil du ikke fortælle os et vidnesbyrd? Ja. Jeg ved, du har noget på jer. Ja, der sker altid meget sjovt. I går var vi til en stor 20-års fødselsdag nede på Plutten, som man plejer at kalde det for, hende på Falster. Og der er hans morfar, han har konstateret kræft, jeg har haft de sidste 3-4 år. Han er gennem kemo og alt muligt andet. Sidste år, da regnede vi med måske den sidste jul, vi holdt med ham. Han har levet den dag i dag, og for det er lidt langt ud for familien, så er vi kun sammen nogle gange, når vi møder hinanden til fester og sådan noget. Og de sidste par gange, vi har været sammen, der har jeg haft det bare sådan, at bare jeg må bede for ham. Der har altid været noget i vejen hele tiden. Kom noget lige i vejen. Så her i går, så siger jeg til ham, så kom vi til at snakke lidt om biler, og så gik vi ud til nogle biler, og så sluttede lidt, og tænkte, nu vil jeg spørge ham af. 2 minutter efter stod der 4-5 mennesker omkring ham. Nå, det skulle det heller ikke være. Så det senere på aftenen der, vi har siddet og fundet et mad og så videre, så siger jeg til ham, må jeg ikke være på tohånds med dig en gang? Så vi gik en lille tur, og så siger jeg til ham, jeg forkyndte lidt for ham, at her var lidt modtagelig jo, for han ved jo, det er et spørgsmål om tid, tror han. Siger til ham, må jeg ikke bede for dig? Kigger jeg på mig og siger, jo, det må du gerne. Han var helt oppe at køre. Jeg tænkte, skide godt. Så danser jeg. Så bad jeg for ham og så videre, og så siger jeg til ham, ja, men den dag, hvor vi rejser herfra, og vi stiller træskoene, så vil vi jo ikke, om man kommer op eller ned. Det er min overbevisning. Hvad din overbevisning er, det skal jeg ikke kunne sige, hvad der er blevet. Men hvis du tager mod Jesus i dag, sagde jeg til ham, så er du sikker på at få billetten op til Gud. Og jeg nåede næsten ikke at sige mere, så tog han mig hænderne. Og så siger han, ja, vil du ikke gøre det? Og så fik jeg lov til at bede for, at han tog mod Jesus. Ikke? Altså, vi har det tit, vi har det sådan, at vi render og bede for folk, og de bliver helt blandt en eller andet. Men det fedeste er det fedeste. Det er noget, vi tager med Jesus. Amen. Jeg lavede en aftale med vores computermand om her. Vi skal have et fantastisk vandfald, som bare skal strømme under hele prædikenen her. Altså et eller andet sted, så hvis nu det var virkelig godt, så kunne jeg godt tænke mig at stå her lige nu, for jeg synes, der er vildt varmt herinde. Den var gerne sådan strømme ned over mig. Men det gør den jo også. Måske en lidt anden betydning, men Guds levende vand, det strømmer til os, det strømmer i os, og det strømmer igennem os, hvis vi stiller os til rådighed. Amen. Og vi har jo gennem en tid talt om det her med, at lade lyset skinne. Lad lyset skinne der, hvor du kommer frem. Lad Guds lys skinne, for når det skinner, så må mørke vige. Hvor lyset er, kan intet mørke være. Det er ikke kun bibelsk, det er også sådan en fysisk sandhed. Går vi ind i et mørkt rum, der tænder et lys, så må mørket bare forsvinde. Det, som Jan han berettede om her, det var jo netop at lade lyset skinne. Han lod lyset skinne på den her mand. Så han åbnede sig op og måtte bare sige, jamen Jesus, jamen han skal da ind i mit liv. Et menneske gik fra døden over til livet. På den ganske korte tid, det er så fantastisk. Og den beretning, som jeg så vil tale ud fra i dag, den kan sikkert bruges til rigtig mange ting. Men i dag vil jeg tale om at lade lyset skinne. Vi må have fat i den her sandhed, at der hvor vi er, der kan Jesus virke igennem os. Der kan Jesus skinne igennem os. Og når han kan det, så kan der ske de mest fantastiske ting. Han kan, hvor ingen anden kan. Det er også en beretning om, hvor vigtige vi er hver især. Det kan godt være, at man tænker, men det er lige præsten inde i kirken, der klarer den der med at lede mennesker til Jesus. Det gør præsten i kirken forhåbentlig også. Men forhåbentlig gør vi det alle sammen. For vi er alle sammen præster. Amen. Vi skal i gang med den her beretning. Vi skal høre om kvinden ved Sykar Brønd fra Johannes, det 4. kapitel. Jesus han er på vandring. Han er på vej fra Judæa til Galilea. Og så kan det jo ske, at man bliver træt. Og han sætter sig ned og
ved et sted og venter på, at disciplene henter noget mad og så videre. Jeg læser beretningen lige om et øjeblik. Og der kommer der bare en vældig, vældig sjov samtale ud af, at han sidder der. Men en samtale, der fører til, at ikke ét menneske kommer til tro, men mange mennesker kommer til tro. Jeg ønsker, at den her beretning, den må blive til en stor opmuntring til os alle sammen. Jeg tror, det er Gud, der har ledt mig til at tage det her stykke frem i dag. Jeg tror, det er hans mening, at vi skal tage den her beretning og sætte os selv ind i den. For egentlig er det ganske enkelt, det Jesus han gør her. Men lad os prøve at høre den. Johannes kapitel 4, og så fra vers 4 af. Og jeg læser den fra hverdagsdansk udgave. Han vidste, at det var Guds plan, at han skulle rejse gennem Samaria. Da han nærmede sig byen Sykar i Samaria, standsede han op ved den berømte Jakobs brønd. Den ligger på et stykke jord, som patriarken Jakob købte, og senere gav i arv til sin søn Josef. Jesus var træt efter den lange vandring, og satte sig udmattet ved brønden. Klokken var cirka 6 om aftenen. Kort tid efter kom en samaritansk kvinde hen for at hente vand, og Jesus sagde til hende, vær venlig at give mig noget at drikke. Han var alene, for hans disciple var gået ind til byen for at købe mad. Kvinden blev overrasket over, at en jøde henvendte sig til hende, for jøderne plejede ikke at ville have noget med en samaritaner at gøre. Hvordan kan det være, at du spørger, at du, som er jøde, beder mig, en samaritansk kvinde, om noget at drikke, spurgte han. Jesus svarede, hvis du vidste, hvad Gud kan give dig, og hvis du forstod, hvem jeg var, så var det dig, der ville bede mig om noget at drikke, og så ville jeg give dig det levende vand. Du har ingen spand, sagde hun, og brønden her er meget dyb. Hvordan vil du så skaffe det levende vand? Du er vel ikke større end vores stamfar Jakob, som gav os denne brønd. Kan du give mig vand, der er bedre end det både Jakob selv, hans familie og hans kvæg har drukket? Jesus svarede, drikker man af det her almindelige vand, bliver man tørstig igen. Men drikker man af det vand, jeg giver, vil man aldrig mere tørste. Det vand, jeg giver, bliver som en kilde, der vælder frem med evigt liv. Giv mig noget af det vand, udbrød kvinden. Tænk, hvis man aldrig mere skulle tørste og være nødt til at gå herud efter vand. Og nu kommer, det er sådan virkelig den her sjove samtale. Hvortil Jesus han svarer, gå hjem og hente din mand. Jeg har ikke nogen mand, svarede kvinden. Det har du ret i. Du har haft 5 mænd, og ham du nu bor sammen med, er du ikke gift med. Der sagde du noget sandt. Herre, udbrød kvinden, du må være en profet. Kan du så forklare mig, hvorfor I jøder påstår, at det kun er i templet i Jerusalem, man kan tilbede Gud? Vi har jo fra gammel tid tilbedt Gud på det her bjerg. Jesus svarede, tro mig, den tid kommer, hvor det ikke længere er væsentligt, hvor man tilbeder Gud, her eller i Jerusalem. I samaritanere tilbeder det, som I ikke kender, men vi tilbeder det, vi kender, for frelsen udgår fra jøderne. Men der kommer en tid, ja, den er allerede kommet, hvor de sande tilbedere skal tilbede faderen i ånd og sandhed. Det er den slags tilbedere, faderen søger. Gud er ånd, og de, der tilbeder ham, skal tilbede i ånd og sandhed. Kvinden sagde, jeg ved, at Messias skal komme engang, og når han kommer, vil han forklare os alt. Der sagde Jesus til hende, han står her og taler med dig. I det samme kom disciplene tilbage. De blev overrasket over, at han talte med en kvinde, men ingen af dem spurgte ham, hvorfor han gjorde det, eller hvad han ville hende. Kvinden lod nu sin vandkrukke stå ved brønden og løb tilbage til byen. Kom og se en mand, som har fortalt mig alt, hvad jeg har gjort, råbte hun. Mon ikke han er Messias? Straks løb en masse mennesker ud for at se, hvem det var, hun snakkede om. Der er en lille bid mere, og så er jeg færdig med at læse op. Da kvinden var gået, sagde disciplene til Jesus, Mester, kom og få noget at spise. Men Jesus svarede, jeg har mad at spise, som I ikke kender til. Disciplene spurgte hinanden, hvem kan være kommet med mad til ham? Jesus svarede, min mad er at gøre hans vilje, som sendte mig, og at fuldføre den opgave, han gav mig. I siger nok, der er stadig 4 måneder til høsten begynder, men jeg siger jer, luk øjnene op
Markerne er hvide og parate til at blive høstet. Høstfolkene er allerede begyndt at arbejde og få deres løn. De samler afgrøder ind til evigt liv. Den, som sår, skal glæde sig sammen med dem, som høster. For her gælder ordsproget, en sår og en anden høster. Jeg har sendt jer ud for at høste det, som I ikke har arbejdet med. Andre har slidt i det før jer, men I skal fuldføre det, som de begyndte. Mange samaritanere kom til tro på Jesus. Kvinden gik rundt og fortalte alle og enhver om, hvordan Jesus havde vidst ting om hende, som en fremmed ikke kunne vide. Som resultat heraf var der mange samaritanere fra den by, som kom til tro på ham. Da samaritanerne kom ud til brønden, indbød de straks Jesus til at komme ind og overnatte i byen, og han blev hos dem i 2 dage. I løbet af den tid kom mange til tro ved at lytte til hans ord, og de sagde til kvinden, nu tror vi, fordi vi selv har hørt ham, og ikke kun på grund af det, du fortalte. Han er virkelig verdens frelser, den Messias, vi har ventet på. Amen. Det var en lang beretning. Men en fantastisk beretning om, her var det Jesus, men et menneske, der rakte ud, og det gjorde en mægtig forskel. Lad os prøve at kigge lidt mere på selve beretningen her. Den starter med, at Jesus han er træt, og han er udmattet. Og derfor så sætter han sig ned og venter. Venter på, at der bliver hentet noget mad i byen, så de kan få noget at spise og slappe lidt af til næste dag, hvor de nok skal gå videre. Men Gud havde en plan. Der kom en kvinde, og da hun kom, så var det ånden i Jesus, der tog over. Det var ikke hans fysiske træthed og udmattethed, det var ånden i Jesus, der tog over. Straks så skabte han en kontakt. Må jeg ikke bede om et glas vand? Mere skal der ikke til. Må jeg ikke bede om et glas vand? Og så var kontakten i gang. Samtalen var i gang. Og nu var det jo ikke, fordi det var en af han kendte, der kom derud, eller en af hans venner, eller en, som han havde det godt sammen med, eller noget andet. For det første var det en samaritaner, som jøderne ikke talte med, og for det andet så var det en kvinde. Så der var rigtig mange odds imod. Men Jesus han så et menneske, der skulle frelses. Så han sagde, må jeg ikke bede om et glas vand? Og så blev det den her lidt sjove samtale. For kvinden, hun lyttede til, hvad Jesus han sagde, men hun forstod det bare ikke. Fordi Jesus han talte sådan åndeligt, men fik det fysiske ind i det. Og hun tog det som rent bogstaveligt, det han sagde. Jamen altså, du vil give mig vand, og hvor skal det komme fra? Du har ingen spand, og brønden er dyb, og det levende vand, og jeg skal aldrig mere tørste. Og så det var sådan lidt en ping-pong-samtale, hvor man egentlig kunne sige lidt, goddag med en økseskaft. Men der var masser af visdom i den samtale. Jesus han er meget direkte. Han siger, hvis du vidste, hvad Gud han kunne gøre for dig. Hvis du vidste, hvad Gud kunne gøre for dig. Jeg tror ikke, at det er den sætning, vi skal sige som noget af det første, når vi går ud og taler med mennesker. I hvert fald ikke de fleste mennesker, vi taler med. Men hvor er det dog sandt? Hvis mennesker vidste, hvad Gud kunne gøre for dem, så tror jeg ikke, der var ret mange af os, der rendte rundt og troede, at vi kunne selv og ville selv og skulle nok gøre selv. Så tror jeg, at vi var meget villige til at sige, ja tak Jesus, jeg tager pakken. Jeg tager dig, jeg inviterer dig ind i mit liv. Samtidig med, så siger han også, og hvis du vidste, hvem det var, der stod over for dig, så ville du bede mig om noget, i stedet for at det nu var mig, der bad dig om noget. Kvinden, hun forstod stadigvæk ingenting. Han snakkede om det her levende vand, og man skulle ikke tørste ved mere. Men det vækker alligevel noget i hende, som gør hende nysgerrig. Hun fortsætter ligesom den her samtale. Og midt i det hele, hvor de sådan har snakket om det her med vand og så videre, så skifter Jesus, han skifter lidt spor. Han siger, gå hjem og hente din mand. Fordi hun siger, jeg vil gerne have det der vand, ikke? Og så tænker han skal da også have det. Gå hjem og hente din mand, siger hun til ham. Måske fordi hun er der i Guds nærvær, tæt på Jesus.
Måske er det derfor, at det bare ryger ud af hende. Vi har ikke nogen mand. Fordi i hendes verden havde hun jo en mand. Hun boede sammen med en mand. Men hun var ikke gift med ham, og derfor havde hun ikke nogen mand. Men det siger, jamen jeg har jo ikke nogen, og så siger Jesus, nej, det er du fuldstændig ret i, fordi, og så fortæller han hende lige, hvordan hendes situation har været, og hvordan den ser ud lige nu. Det profetiske, det tror jeg, det er i kraft i den her samtale. Jesus vidste, han kendte hende, som han kender os, som han kender vores liv, sådan kendte han også hende. Det profetiske, det trådte frem, og han fortalte hende lige lidt om, hvordan det her så ud. Og så blev hun da bare endnu mere, hold da op, hvad sker der her, ikke? Og så, fordi hun oplever, at det er profetisk, når han siger sådan, så stiller hun ham faktisk nogle spørgsmål om noget, som hun ikke helt forstår omkring troen. Og det får hun så også noget svar på. Og det er som om hendes ånd, den åbner op og tager imod det, som Jesus han giver hende. Hun åbner op og tager imod det levende vand. Det fosser ind i hende midt i den her samtale. Så sker der det, at disciplene de kommer tilbage, og kvinden her, hun må simpelthen ind og hente alt, eller fortælle alle i byen, hvad det er, hun har oplevet. En mand, der kunne fortælle hende, hvordan hendes liv var. Og det var noget, som hun i hvert fald ikke kunne, eller han i hvert fald ikke kunne vide, når han ikke kendte hende. Hun var sådan helt oppe at ringe. Han må være Messias, og han havde også en masse visdom om Guds ord, så hun måtte bare hen og fortælle det i landsbyen, hvor hun kom fra. Så hun løb sin vej. Og disciplene, de så, at Jesus han sad og talte med den kvinde her, og så tænkte de, hvad laver han? Altså hun er samaritaner, og hun er kvinde, hvad laver han? Men de spurgte ham ikke. De tænkte bare, vi tror bare, den lader vi bare ligge her, så det kan være, at vi får forklaret det på et andet tidspunkt. Efter en tid, så tilbyder de Jesus noget mad. De var gået ind til byen for at skaffe noget mad, fordi de var trætte, de var udmattede. Men han vil ikke have noget at spise. Altså disciplene forstår ingenting. Manden sidder og taler med en samaritansk kvinde, og nu vil han heller ikke have noget at spise. Han var træt, han var udmattet. Der er noget her, der ikke helt stemmer. Kvinden, hun var nået ind til byen, og havde fortalt, at hun troede nok, det var Messias, hun havde mødt. Fordi han kunne fortælle en hel masse om hende og hendes liv, og hvad der var sket. Og det gav en vis nysgerrighed for de her mennesker, der var i den by. De måtte ud og se, hvad det nu var for en, hun havde mødt. Der sad det ude ved brønden og kunne fortælle om, hvad der var sket i hendes liv. Så der kom efterhånden en del mennesker inden for byen, ud for at se ham Jesus, som hun havde talt med. Den her beretning, den startede med, at Jesus var træt. Men da han så den fortabte sjæl, der tog ånden over. Ånden er ikke træt. Ånden hviler ikke. Ånden sover ikke. Ånden er altid klar til at gøre, række ud, vise Jesus frem, lad vandet fosse ud af den kilde med levende vand, som er i Jesus, som er i os, når vi har inviteret Jesus indenfor. Jesus han så en anledning til, at endnu et menneske kunne gå fra døden over til livet. Og det måtte han bare træde ud og gøre noget ved. Han kiggede ikke først på hende og tænkte, hun er samaritaner hende der. Altså hun øvede også en kvinde. Jeg tror bare, at jeg er træt, og jeg bliver siddende her. Det valgte han ikke at gøre. Ånden i ham kunne simpelthen ikke lade være. Ånden måtte træde frem og trække endnu et menneske ind i Guds rige. I den her beretning, der var det ligesom det profetiske, der var med til at åbne den her kvindes ører og øjne for, at Jesus var Messias. I andre beretninger fra Bibelen, der er det jo helbredelse, som får mennesker til at se det her. Det er mere end bare et menneske, der står her. Det her, det er Jesus. Der er det helbredelsen, som sker, der er med til at åbne menneskers øjne og ører. Eller uddrivelse af dæmoner.
Det er også nogle af historierne, hvor det er det, der ligesom baner vej for, at mennesker bliver nysgerrige og må vide, hvad er det, der sker? Hvem er det, der er her? Og på den måde kommer de til tro, kommer de til at møde Jesus. I andre beretninger, beretningen om pinsedag, der er det fordi en hel flok taler i tunger, så tænker folk, hvad sker der? Og de må hen og undersøge. De bliver nysgerrige, der bliver vakt noget i dem. Guds ånd arbejder på rigtig mange måder. Det kan også være, at det er spørgsmål om tro, hvor Guds ånd giver visdom til den, som får stillet spørgsmål. Det kan også være, at det er det, der er med til at åbne hjertet op, sådan så Jesus kan få lov til at flytte ind. Da Jesus han sagde det her til kvinden med at gå hjem og hente din mand, der kendte han jo godt hendes situation. Men det sagde han jo ikke. Han sagde, nu skal jeg sige dig en ting. Der er noget helt galt med dig, og bla bla bla. Det sagde han jo ikke. Han sagde bare, gå hjem og hente din mand. Ånden fortæller hende så. Nej, det er jo faktisk ikke min mand, men jeg kan da godt hente ham alligevel. Plus alle de andre i byen. Og det åbnede op for, at ånden kunne få lov til at arbejde i hende. Gud han siger ikke til os, gå ud og fortælle verden, at de er nogle elendige syndere, og de skal omvende sig. Ja, det siger jeg i hvert fald ikke i min bibel. Jeg siger heller ikke, det er Jesus, han gør. Men når ånden får lov til at virke gennem en helbredelse, eller gennem noget profetisk, gennem en lovsang, så kan der blive åbnet op for, at hjertet er åbent og klar og modtageligt for, at Jesus kan få lov til at flytte ind. Nå, men den her kvinde, hun løber ind til byen og fortæller om den her Messias, og så står der, at bare det, at hun fortæller, at hun har mødt en mand, som kunne fortælle hende om en hel masse ting i hendes liv, det gør, at inden de kommer ud og møder Jesus, så er der mange af dem, der er kommet til tro. Hendes vidnesbyrd om, at hun har mødt Jesus, det får mennesker til at tage imod Jesus. Hun kendte ikke ret meget til skriften. Hun kendte ikke ret meget til Jesus. Hun kendte ikke ret meget til alt det der. Men den lille bitte smule, hun havde oplevet, den var simpelthen blevet til sådan en brand i hendes hjerte, at hun måtte bare lade det levende vand fosse ud og fortælle, jeg har oplevet. Og det, at hun havde oplevet, det, at hun havde haft det her møde med Jesus, virkelig et møde med Jesus, det gjorde, at andre fik et møde med Jesus. Fantastisk og så enkelt. Det behøver ikke at være fine, lange, velformulerede taler, bønner, hvad ved jeg. Et møde med Jesus, det kan lave sådan en brand herinde, at den brand, den simpelthen bare spletter og bare spreder sig ud over det hele og sætter en masse i brand. Maria, jeg kommer altså lige til at nævne dig. Er det okay? Det er ikke så længe siden, at Maria var her i kirken for første gang og virkelig fik et møde med Jesus. Og jeg kan se på hende, at det har forvandlet hendes liv. Men jeg oplevede også en Maria på gaden, da vi var ude med lovsang på gaden. Jeg har ikke kendt dig så meget før, men du har beskrevet dig selv lidt før. Det var i hvert fald ikke den Maria, jeg så på gaden, for det var en glad pige, der dansede rundt, der sang lovsang og delte sædler ud og snakkede med mennesker. Sådan en frihed kan der komme ind over et menneske. Maria, hun har fået en bibel, men altså, man skal jo måske lige sådan lidt i gang og sådan noget, før man ved, hvad der står i den. Men hun har haft et møde med Jesus. Og det er nok. Det møde, det har virkelig sat en brand i gang, og det kan det gøre i os alle sammen. Og vi kan gå ud og brænde videre. I forhold til de her disciple, som Jesus han var sammen med, der vidste de jo, at han var træt og han var udmattet, og derfor så forstod de ikke noget af, at han ikke skulle have noget at spise af alt det her. Men Jesus han siger til dem, min mad, det er at gøre min fars vilje. Det er at gøre det færdigt,
som han har sat i gang. Så ånden i Jesus, den blussede op, da der stod en kvinde foran ham, som ikke var frelst. Og så måtte han bare køre på. Frelsen skulle nå det her menneske. Jeg er sikker på, at han var sulten stadigvæk, og jeg er sikker på, at han også stadigvæk var træt. Men det var som om, at det glemte han lidt, fordi det brændte så meget i hans hjerte, at mennesket skulle nå at møde, nå at tage imod frelsen, og dermed det evige liv i himlen, sammen med ham, sammen med vores far og sammen med hinanden. Han forklarer også disciplene om det her med at så og høste. Og jeg ser den her kvinde som en af de høstfolk, som Jesus han taler om. For Jesus han såede noget i hende. Og straks så løb hun ud og høstede en masse mennesker ind i Guds rige. For han siger nemlig til dem, der er nogen, der sår, og der er nogen, der høster, og de skal glæde sig sammen. Der blev sået i hendes liv, og så løb hun ud og såede videre. Altså trak noget af høsten ind. Nogle af alle de samaritanere, som ikke havde mødt Jesus, og som ikke havde taget imod frelsen. Hendes begejstring, den smittede bare, så hun var allerede et rigtig godt redskab i vores far i himlen, i hans hånd. Så taler Jesus om det her med, at han vil give hende det levende vand. Den evige, den kilde, der fosser med vand, med liv, med evigt liv. Det er det, han rækker ud med. Det er det, som er over os. Det er det, som er til os. Det er det, som er i os, når vi har taget imod Jesus. Og det kan fosse ud til alle dem, som vi er sammen med. Derfor er vi hver især så vigtige. Der, hvor Gud han har sat os. Om det er i vores sportsklub, vores arbejdsplads, vores klasse. Alle steder. Når vandet er kommet herind, så vil det bare rigtig gerne fosse ud. Gud har sat den kilde med det evige, fossende, levende vand i os, så det kan løbe ud og smitte af på alle dem, som er omkring os. Eller han har plantet lyset i os, så vi kan lyse ud på dem omkring os. Eller han har tændt et bål i os, så vi kan gå ud og tænde nye bål. Det kan udtrykkes på mange måder, og det bliver det også i Bibelen. Det levende vand, det fornyer os, det forfrisker os, det giver nyt liv, det giver visdom til os og til dem, som vi giver det til. Tænk, hvilken effekt det havde, at Jesus han ikke bare sad der ved brønden og var træt og udmattet, men at han lod ånden virke, og mødte en kvinde, som gik ind til landsbyen, hun boede i. Jeg ved ikke, om det var hele landsbyen, der blev frelst, men det var mange. Fantastisk. Det er det Gud, han kan gøre gennem alle os, der er her. Et menneske, som møder 1 eller 2 eller 3 eller 10 eller 15, som igen møder 1, 2, 3, 10, 15, mange. Fantastisk. Det er at lade lyset skinne. Det her, det er en fantastisk beretning om, hvad der sker, når vi lader lyset i os skinne på mennesker omkring os. Som Jan han gjorde i går. Et menneske gik fra at have en uvished omkring sin evighed, når han forlod den her jord, til en vidsthed om, nu ved han, at han skal være sammen med sin far i himlen, den dag han ikke skal være her mere. Og der skal han være sammen med ham i en evighed. Og når vi står her og synger lovsang, jeg ved ikke, hvad vi hver især oplever, men jeg oplever bare, jeg har bare lyst til at blive ved. Og jeg vil gerne være i den der atmosfære hele tiden.
Og det vi oplever her, det er en brøkdel af, hvordan det er at være i himlen hos vores far. Halleluja. Det er bare en forsmag. Så kan man da kun have lyst til at komme i himlen. Så kan man da kun have lyst til, at dem vi kender, og for øvrigt også dem, som vi ikke kender, at de skal da også med i himlen. De skal da være med til at feste i al evighed, sammen med vores far, som har skabt os. Jens og jeg, vi talte om, vi synes altså, at vi kender en sej kvinde. Vi talte om hende i formiddags. Elisabeth, som er præsten i kirken i Ungarn, som vi var nede og besøge her i sommerferien med vores team. Hun er virkelig en sej kvinde. Hun har bønnemøder tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. 4 timer om dagen. Altså sammen med andre. Og inden hun går hen til det her bønnemøde sammen med alle de andre, så beder hun også derhjemme. Hun skal jo være forberedt for at være til det her møde. I går var hun så ude til et evangelistisk møde. De kørte 400 kilometer. 200 ud, tror jeg. Og 400 ud. 500? Ja. 250 kilometer ud. Holdt et evangelistisk møde, for mennesker skulle møde Jesus. Tog hjem igen. 250 kilometer. Forbereder sig til gudstjenesten i dag. I en kirke, hvor der sidder et sted mellem 600 og 1000 mennesker, som bare hungrer efter at få mere af Jesus. For derefter i eftermiddag at tage til et evangelistisk møde et andet sted i Ungarn. Og så fortsætter vi i næste uge med bøn, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Bønnekonference, for vi skal jo være sammen en masse sammen, der kan bede sammen om lørdagen. Gudstjenester om søndagen, evangelistisk møde osv. osv. Hun ånder og lever for, at det levende vand, det skal fosse ud gennem hende og gennem alle de andre, som hun får lov til at bare dryppe en lille smule på. Sådan, så de også kan blive det levende vand også kan fosse ud igennem dem. Hun lever og ånder for det. Et fantastisk eksempel på det her med at skinne, så lyset kommer ud alle steder. Hende kunne jeg faktisk godt tænke mig, at vi velsignede lige nu. Vil det være okay? Ja. Himmelske Far, vi takker dig, Herre, for Elisabeth. Tak, Herre, at hun er et forbillede, der er værd at følge efter. Jesus, du er vores forbillede. Men tak, Jesus, at du også viser os mennesker på vores vej, som kan være forbilleder for os, vi kan se hen til, og vi kan følge efter. Herre, tak for hendes tjeneste. Tak for hendes villighed og lydighed over for dig. Tak fordi hun får lov til at tænde små bål, tænde små lys rundt ud over hele Ungarn. Tak, at mennesker møder dig, Jesus, gennem hendes tjeneste, gennem alle de mennesker, som er kommet til tro gennem den tjeneste. Tak, Jesus. Herre, vi beder om, at du velsigner hende, at du løfter hende op, at du styrker hende, at du giver hende alt, hvad hun trænger til, Herre. Omslut hende lige nu, Herre, med en vidunderlig kærlighed. I Jesu navn. Amen. Jeg kunne også godt tænke mig, at vi lige bad en bøn nu, som gælder os. Og så kan vi jo med vores hjerte sidde og sige, jamen, den der del, den tager jeg. Det er til mig. Det der, det er til mig. Det tager jeg. Vi kan også tage det hele. Men Gud, han ved, hvor vi er. Han kender vores hjerter. Og han ved lige præcis, hvad det er, vi hver især har hørt i dag. Og hvad det er, vi kan tage til os, så det kan blive til tro i vores hjerter. Så det kan vokse og gro og spire og blive til mere. Yes. Himmelske Far, jeg takker dig, fordi du er en fantastisk Gud. Tak for din godhed imod os. Tak for din uendelige kærlighed. Tak for din nåde. Tak for dit ord. Og Herre, nu beder jeg om, at det, der har talt til hver enkelt, at det ikke blot må blive til ord, vi har hørt med vores ører. Men Herre, jeg beder om, at det må synke ned i vores hjerter.
At det må arbejde i vores hjerter. At det må blive til tro. At det må vokse, og det må gro. Herre, jeg beder om, at det må blive til nyt liv for os og for dem omkring os. Tak, Jesus, at det levende vand, det strømmer ned over os lige nu.